Kom bare, Esbjerg, jeg er der igen. Fremad, Jonas! Fremad, Jakob, frem! Det er dig, Jakob. Kom, Jakob. Godt. Godt, Jakob. Godt spillet, Jakob. Godt, Cornelius. Det er flot at se. Godt, Adrian. Kom med godt, tilbage, Jakob. drenge. Flot, Jakob. Jonas væk frem. Godt, Jakob. Det er godt, Hegård. Kom så, Jonas. Modsat, Kom, det er Adrian. godt. Kom, Jonas, mod bolden. Godt spillet, Bjørn. Var det flot? Godt, var det godt, drenge. Flot, Jakob. Adrian, come on for the ball. Det er godt, Cornelius. Udmærket. Ja. Tror du det? Jonas, klar på at få den. Kom ned, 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 dæk, ned, dæk. Kør, Jonas, mod målet. Adrian away from him. Godt, sådan der. Flot spillet, Godt, udmærket. Der er hjørnspark. Kom, vi skal lige dække op, drenge. Udmærket. William, kom lidt mere fremad. William, kom mere frem. Egon lidt fremad. Ja, bare hen. Du ligger på midten. Bare lige noget, Jakob. Det er fint. Kom igen videre, Adrian. Mod bolden. Jonas, kom videre. Kald på bolden. Spil videre. Ind. Godt. Udmærket, og langt med inden. Trøj der, tilbageløb. Godt Ud kæmpe. siden, Jonas, drenge. Ud siden, tilbageløb. Bjørn. Jakob, mere tilbage. August lidt tættere på. Sådan der. Jakob, længere Finder en tilbage. trøje. Væk med den, William. Godt, August. Egon! Tilbageløb. Væk med den! Godt, Egon. Udmærket. Hey, vi skal lige have tur, drenge, også. Kom, Jakob, kom med op og hjælp ham. Ja, det er fint nok. Hjørne. En trøje hver, kom. Og rødt han ikke. Det er godt, Bjørn, herude. Bliv herude. Cornelius, bliv over siden. Ja. Egon. Klar herinde. Egon, det var derfor, du skulle være fremme. Skide godt. William. Adrian, go for the ball. Træk lidt opad, træk lidt opad. Sådan der. William, det er godt spillet. Ja, det er godt spillet. Kom bare. Væk med den, gutter. Godt spillet. Godt, og du kører nu ned og score. Egon, nu skal du se på mål igen. Kom, ind og tag den. Kom, hjælp ham. Godt spillet. Ja, kom igen. Egon, ind på mål. Ind i målfeltet. Godt, Adrian. kom bare. Jonas, kom med. Godt kommet ned, han er derude. Godt, Adrian. Kom igen, Hegård. Kom bare videre. Det har vi. Kom, Cornelius. Godt. Sådan, Cornelius. Kæmpe videre. Godt, så har du sådan. Spil, Adrian. Godt kommet, August. Udmærket, dreng. Kom, vi skal lige lidt op igen. Adrian, ready? Jonas, kig på bolden. Det er godt. Kom, Jakob, med i spillet. Godt, Adrian. Bare væk det her, Cornelius. Godt spillet. Kom, Bjørn, ind og ind. Godt, Bjørn, han er derovre nu. Og lige på mål, Bjørn, der. Eller Cornelius. Kig på bolden, Jonas. Ja, det er godt, fint. Jakob. Godt, William. Udmærket. Godt, Heine. Godt, en trøje hver. Jonas, Adrian, en trøje. Bare frem med den. Frem med den. Sådan der. Udmærket. Vi tager et mere. August, er du klar til at kæmpe? Nu kæmper du. Skal du kæmpe frem ud af bukserne herinde, ikke også? Er du klar til det? Kom så, drenge. Ja, vi tager et mere. Du spiller midt, så du er lidt defensiv, ikke også? En trøje hver! Kom, en trøje! Væk med den. Så løber Det I. er godt. Godt, Bjørn. Kom bare, Kom, Bjørn. Kom, Adrian. Bjørn. Kom. Så skal I jo fremad. Godt, Bjørn. Godt kæmpet. Og han er bag i. Godt, Ja, det er ondt. Kom, Cornelius. Væk med den med det samme der. Der må du gerne. Sådan. Glimrende. Og lige op. Come on, we need a running! Ja, det er udmærket, Cornelius. Det er godt tænkt. William! Jakob, du er forsvarsspiller. William, August midt, ikke? August, men du ned, er ned, midt. tag Kom, imod, Jonas. drenge, tag Jonas, imod, bliv tag easy imod. nu. Sådan, det er godt, August. Klar lige om lidt. Godt, Tag den, Jonas. Jonas. Ja, kom igen, kom Væk igen. fra ham, Jonas. Kom, hen og Godt. få den. Adrian, come on, fight. Godt. Og lige op. Nu. Ja, kom igen. Kom bare videre, Cornelius. Væk fra ham, Jonas. Godt. Spil ham, Jonas. Godt, Hjørne. Det er godt. Cornelius, Sådan der, kan Jakob. komme gang her. Spiller højt. Okay, kom. Adrian, come on. Very good. Godt spillet, Cornelius. Fornøjelse. Kom klar derinde, drenge. Det er under August, du er mærket. August sparker, Jonas, August sparker. Kom, vi skal have fat i den, drenge. Kom. Jonas, tættere. Vær klar. Kig på bolden. Godt sparket. Godt, Corne. Jonas kaster, ja. Kom, dæk en hver, drenge. Kom, Jonas! Jørgen, bare skub. Ja, det er godt, Jakob. Godt, Jakob. Det ser godt ud, Esbjerg. Så skal du også bare huske tilbageløbet, ikke også? Godt, Jonas. Ja, roligt. Er I klar, Anden? Kom videre, fejle, drenge. Karl, kom, fejle.
Jo, vi skal have den ud af en træk. Skal bare fremad, Jakob. Ja. Midtbane. Ind og William, Det er ondt på kæmpe! Cornelius. Der. En trøje, tilbageløb! Spark den op. William, tilbageløb. Karl, kig på en trøje. Okay, det er en Ja, bare spark. kig hvad der Pas på, Cornelius. Pas på, væk med den. Ui. Ja, okay, så kører det. Han er lige op, han er lige op. Nu. Tag ham, August. Tag ham, August. Og han er inde i midten. Godt spillet, Bjørn. Kom, Væk med August. Tro på den, August. Godt spillet. Ind og skyde, Jakob. Godt, William. Ind og få den, Karl. Egon! Godt, Jakob. Det er god nok, Jakob. Ikke længere ud nu. Ikke to mand. Kig på, hvor de den to. anden er. William, tilbageløb. Kom, August. Spil. Ej. Godt, Cornelius. Spil ind over. Spil ind over. Jakob, lidt fremad. Ja, kom Jakob, igen, Jakob. lidt fremad. Gør jeg fri. I står ude i siden, drenge. Kom nu ind foran mål. Der hvor William er. Udmærket, Conne. Kom igen. William, kom med i det. Det er flot, Conne. Tilbageløb, Det er rigtig, William, rigtig kom flot. tilbageløb. Kom, det er godt at se, Jesper Gær. Kom bare videre. Op med den, Oller. Ikke det der op. William, helt tilbage. Godt sparket. William, du får Den kommer der, Jakob. Kom. Egon! Kom med ind, kom med ind. Godt, Egon. Op, kom der. Den er ude. William, af. Okay, Kom med hjem, med hjem. Godt, kom August, kom August. Han er Du derovre. klar. Nu. Ej, Karl. kom op. Kan du ikke, eller hvad? Der skal løbes. Okay, så skidt i gang. Hey, det er flot, Jakob. Du er venstrekant i stedet for. Kom igen. Jakob, du forestår husk. Er du ude lidt, Cornelius, eller Op på hvad? tæerne nu. Det er flot. Er du træt? Koncentreret egen nu. Så kom ind, Kom nu, Jakob. drenge. I er bagud, så skal I skynde jer lidt. Nej, det skal du ikke. Nej, du skal Det blive. var Nej, det position var for ham. Godt spillet. Kom, vi skal lige være der nu, kom. Jakob, Kom, lidt Cornelius, til den nu. fremad, kom. Godt kommet ned. Videre, kom. Godt spillet, Jakob. Og modsat. Godt, Karl. Udmærket, drenge. Ja. Ja, det er flot Det var eksploderet. dit arbejde, Lidt så på kampen. Lidt så på kampen.